Få fat i en awesome versing af Våbenskjolds t-shirt. Find den på vmerch.dk lige nu. Pludselig falder du igennem verden. Du er endt i baglokalerne. Det lyder måske helt uskyldigt og ufarligt. Men der er noget herinde, som måske ved dig noget ondt. Hvorfor er du her? Hvordan kommer du ud? Det her er baglokalerne. Velkommen til Versinger Tordenskjolds video. Jeg er Versinger, det der er Tordenskjold. Og vi er teknisk set Tordenskjold inde i et Roblox-spil, selvom ikke lige ligner Roblox-figurer. Åh nej, vi ser mega mærkeligt ud, man. Og vi skal finde en udgang, Torden. Det står der. Kan man trykke på den? Det kan man ikke. Wow. Det kan man ikke rigtigt, men jeg vil lige... Torden, vi har været herinde lige sådan to minutter indtil videre. Ja, og jeg har altså hørt en masse mærkelige lyde, vil jeg bare lige sige. Har du hørt mærkelige lyde? Ja. Vent. Lad os lige prøve at følge de der planker der. Tyder den noget specielt, måske? Skal du... What? Hallo? Følge... Er det mørkt her? Jeg prøver at gå ned i mørket, Torden. Jeg hørte noget. Hvorfor blev... Jeg hørte noget. What? Hvad? Det var her, vi kom fra. Eller hvad? Nej, det er et nyt exit. Er What? Det? Ja, ja, ja. Nej. Hvad? Prøv at kigge her. Vi hop. Jeg kan se, der noget om på den anden side. Er der noget om på den anden side? Hvad? Der var en, der lykkedes at komme derop. Skal man bare sådan... Jeg tror, jeg bugger om... Vi bugger os op. Vent, Torben, bliv lige stående. Nej, hvordan i alverden kommer man ind? Der er helt mørkt hernede, Torben. Der er helt mørkt hernede. Jeg tør ikke gå uden dig. Torben, hvor er du? Jeg kan ikke komme hen med en. Torben, jeg går ned igen. Det kan godt være, det er der, vi skal ind. Jeg ved det ikke, men jeg er sikker på, at det ikke var den rigtige måde at komme derind på. Se, det var her, vi kom ind, Torben. Nej. Det var det, jeg kunne se det her. Nej. Prøv lige se det her! Hvad? Der er noget derinde på den side der. Væggen gik ikke helt op til loftet. Gider du holde, man? Men det fører os ud til det der sted. This is good, Torden. Det er godt. Vi er på en rigtig vej, Torden. Jeg kan mærke det. Kan du mærke det? Vi finder udgangen i den her tossede labyrint, hvor det var den der. Der er ikke været helt op. Ingenting sker. Åh nej, det bliver mørkt. Der er lidt mørkere. Det er godt, Torden, fordi man tænder ikke lys hen ved udgangen. Hvad snakker du om? Det er meget... Vi har fundet udgangen, Torden! Vi har fundet udgangen! Vi fandt faktisk udgangen. Holy moly. Det faktisk... Der er nogen, der har holdt øje med os. Hvis I skal være enige, havde jeg ikke regnet med. Nå, jamen så lad os smutte ud. Oh my god, der er flere etager. Vi har fået en lommelygt! Kan du høre det der? Ja, det kommer herindfra. Herindfra. Okay, Torden. Bag den er væk. Ja. Nå, vent lidt, Torden. Stop. Jeg tror, der er en hemmelig væg her. Glem det. Jeg er træt til det. Jeg kan ikke lide det. Har jeg uendelig lommelygt? Jeg ved det ikke. Alle folk stolede på, at vi kunne finde ud af det og fandt udgangen. Og det gjorde vi, Torden. Hvor mange etager kan der ikke være, Torden? Hvornår skal vi tillade os at være sultne? Så sultne, Torden. Ved hvad? Du er altid sulten. Okay. Der var ingen grund til at skrige så højt. Torden, der var ingen grund til at skrige så højt. Det var bare... Så du? Den er lige der. Hvor er du henne? Jeg er bagerst. Nej. Hjælp mig. Vi skal ud. Jeg ved ikke, om vi skal... Torden, jeg løber. De slagter folk. Vi har mistet hinanden. Hvordan? Skyggefolkene slagter de andre. Nej, skyggefolkene er efter mig. Nej! Stop! Gå efter de andre. Nej, er vi ikke lige gået i ring? Jo. Nej. Eller... Nej. Nej, det jeg tror ikke, personen kan se os. Tror du ikke? Nej. Eller... Måske. Ja, det kunne også bare være så... Torden! Exit, man! Det var lige dumme, man. Vent, jeg skal lige se, hvad der er hernede. Okay. Ej, hvor vi dumme, man. Så står man ikke lov med det der, så det exit, baby. Jeg tog chancen. 3 minutter og 43 sekunder, mand. Kæft, hvor vi gode. Torden? Ej, stage 2. Er du inde? Ja. Men stop them. Long beam. They are unpredictable. Okay, Torden, vi er ikke sammen. Jeg tror, vi skal gå alene nu. Torden, jeg er nede ved første hjørne nu. Ja, det er også. Ja, lidt bedre. Hvis der kommer nogen, så kan du lyse med den lange stråle. Hvad side tager vi? Højre eller venstre? Venstre. Vi går ikke højere, fordi højere, der hørte jeg lyd. Ja, det gør jeg også. Kan du se de der trammeragtige nogen? Ej, hver eneste gang, der er et hjørne. Ej, det... Jeg er ved hjørnet nu. Oh my god, der er en ledning, der hænger ned. Jeg er gået frem. Jeg vil krydse igen. Ja.
Ej, hvad for en vej? Nej, jeg går lige lidt bagud, Tony. Jeg går lige lidt bagud. Okay, jeg går op til krydset igen. Jeg er ved krydset. Hvilken vej tager vi? Det bestemmer du. Nej, der kommer en. Hvad? Der kommer en, hvis man går lige ud. Der kommer en hvor? Hvis man går lige ud. Hvor meget lige ud er du gået? Rigtig meget lige ud. Bare fortsæt lige ud. Jeg kommer ned til en, hvor jeg skal vælge højre eller venstre. Okay, hvad vælger du? Venstre. Han er bag os. Han er bag mig. Han er også bag mig, man. Tony, jeg er fanget. Jeg er fanget en blindgud. Jeg bliver nødt til at lyse på ham, for at komme forbi ham. Jeg lyser også på ham. Jeg går tilbage til krydset. Hvilken vej tager vi? Nej, han slår mig! Tony, han slår mig! Han tæver mig! De tæver mig begge to. Jeg er gået lige ud fra den vej, vi kom fra lige før. Der er blindgud. Nej, der er jeg. Ikke hos mig. Med mig, der er der. Jeg har fundet udgangen, Tony! Nej. Jo! Nej. Kan du huske den første blindgud, vi kom ned i? Ja. Hvis du vender 180 og går derned af, og så tager den... Og så kommer vi til det kryds, vi var ved første gang. Pas! Fortsæt lige ud. Pas. Nej, jeg er ude! Jeg går ned ad trappen. Der er en udgang hernede. Vent, der står E eller X eller tab. Tryk E for at åbne døren. Oh my god, nej. Ej. Okay, hvilken vej går vi? Hvilken vej tager vi? Du højre. Vender. Højre. Okay, der er ikke noget. Jeg går til venstre nede for enden. Ja. Og hørte du det? Nej. Okay. Fortsætter du lige ud? Eller tager vi til højre? Du bestemmer. Vi tager til højre. Du jeg kan høre en lyd herinde. Jeg hader dig. Og så tager vi til venstre. Hvorfor er det, du fører os hen til lyden? Okay, ingenting sig. Det er en blindgud. Tilbage igen. Det værste, det er, at vi ikke har set noget endnu. Ja. Eller har du? Nej. Jeg kunne høre noget. Okay, så hvad gør vi ved krydset? Tager til højre. Tager højre. Og der er en... Der er noget rødt. Er det der, vi kom fra? Nej. Der står exit. Er det seriøst exit? Generatorstatus 1 og 2. Nej, Torben, vi kan ikke engang komme ud. Vi skal tænde generatorerne først. Der er en sæd her. It's all in your head. Hvad betyder det, Torben? Er det bare noget, vi forestiller os? Torben, vi skal finde generatorerne. Okay, nej. Så vi går ned, tilbage og så til højre, eller hvad? Ja. Okay, jeg håber lidt, at der ikke er nogen mørkemænd her. Og vi bare kan få lov til at bade. Højre eller venstre? Jeg kan høre højre, og jeg kan høre mørke mænd. Good plus... Nej, vent, der står en... Good plus dør. Nej, good plus bad dør. Hvad? Okay, jeg fortsætter ned ad stigen i gangen. Jeg har ladt min dør stå åben. Det er en dårlig dag, så kommer mørke mændene fra det forrige etage. Du skal holde din mund! Du skal ikke holde din mund. Røgnet, du har min ø. Jeg fortsætter lige ud. Også en blindgyde. What the hell? Okay, så har jeg fundet udgangen igen, ikke? Ja. Okay, jeg prøver lige at gå derned og se, om man kan trykke på de her generatorer eller sådan noget. Det må være et eller andet, vi har overset, så. Generatorstatus 1 og 2. De røde, så de øde, de virker ikke. Nej. Okay, jeg går tilbage. Ja. Hvad gør vi så i det kryds? Her gik vi højre sidst. Nu går jeg til venstre. Der er det der igen, det der skrift. Hvor finder vi generatoren? Hvad er det der gud? Men nu begynder vi nogenlunde... Plus bad. Men kan du bare gå igennem den der? Kan du gå igennem væggen? Men kan man? Den der good band, prøv. Hvad er det? Kan man? Nej. Nej, men what? Nej. Den smule lidt sprinter. Nej, good plus bad. Okay, jeg går ned af. Øj! Første generator fundet. Men du har ikke et T-kryds, var det? Hvad? Du har ikke noget T-kryds. Jeg har også fundet, jeg har fundet generator 2. Ja, godt. Det er den, du har fundet, ikke? Jo. Hvordan gør man med en? Vi skal have det der stik derhen. Der trykker jeg E på det. Ja. Så tror jeg... What? Så blev det kastet, ikke? Sådan. Jeg skal holde den inde. Ja, godt det. Der, og så tænde den, eller hvad? Ja. Man tænder eller den. Tag rebet derhen. Tryk på generatordæmsen. Og så tag rebet derhen. Og så den tændt. Så var den tændt, fik jeg et chok. Nå. Okay, jeg går tilbage nu. Ja. Jeg nægter at tro, at den anden generator 1 er her i nærheden. Okay, så lige kom ud af generatoren. Vi har kun 5 minutter tilbage. What? Okay. Anede ikke. Men hvad sagde du? Aner ikke. Og jeg er bare gået. Nej. Ja, jeg tror bare, vi bliver nødt til at gå, indtil vi finder pejlepunkt, hvor man kan vise den anden en vej hen eller sådan noget. Okay, jeg er hen med good, bad tingen. Går lige tilbage, og så går lige ud i stedet for. Okay. Jeg har lige været ved exit-døren. Jeg går helt ned den anden ende. Ja, ingen anelse, hvor er han nu. Jeg tror, det er nede den anden ende et sted, at vi skal finde den anden generator. Der er bare en smiley. Det er fandme creepy. Jeg går tilbage. Er der? Ja, der er bare en smiley på væggen.
Åh, jeg tror ikke engang, jeg kan nå hen til... Fand anden generator. Okay, hvis man løber tilbage, så tror jeg godt, vi kan nå det. Prøv lige vi kan også nå det ved at gå. Come on, hvis jeg overhovedet kan huske vejen. Okay, så hvis du går tilbage, så er du mod højre hver første gang. Ja, ikke? Nå, jeg har fundet udgang. Sådan. Ja, bare lige vent. Ja. Time left until failure. 1 minut og 44 sekunder. Hey! Velkommen til, Torten! Vi er selv igen. Det her, det er finish. Det er afslutningszonen. Torten, kan vide, om der er det her sted har nogle hemmeligheder. Skal vi prøve at kigge? Oj, der er en her med. De viste det. Ja, man kan se det på tapetet egentlig. Ja, ja. Er det en kage? Oj, der, men... en kage? Hvorfor er det ham vent, der bare rammer? Vent, hvorfor går de ikke bare ned? Åh, Torten! Ja. Der er fest! Jeg forstår ikke, hvordan du fik mig til at spille det her. Det var da overhovedet slet ikke uhyggeligt. Det var da kun det med mørkemændene. Det var lidt creepy, men altså. Jeg synes faktisk, det var... Jeg synes, det var meget interessant. Det giver ikke så meget mening. Men lad os prøve at gå ud og se, om der er flere hemmeligheder. Prøv lige at overveje, hvis der var mørke mennesker der ved den sidste bane der. Ja. Ej, hvor vildt vi havde haft mere stress. Men jeg er lidt glad. Ja, det er godt, vi så timeren. Ja, det er godt, vi lige så den. Hey. Så den her mærkelige væg ud. Yeah. Vi har fundet specielt. Hvorfor? Hvorfor blæser den et flag? Og blæser et flag. Så tusind tak, fordi I så med alle sammen. Hvis I, ligesom den her kæmpe store fan bag os, er fan af os, så husk at like den her video. Wow. Husk at subscribe til mig og Torten Skjold, så gør I et klip af det. Slå klokken til, så I ser hver eneste nye video. Og nu skal I hoppe ind og se endnu en video fra mig eller Torten Skjold. Vi ses alle sammen. Hej hej. Hej hej.